Så har vi på anden pladsen også på Danmark Henriette Bedsted og Be My Belly. Det var den happy athlete, som var så happy med min nummer 2 her. Hun har tidligere modtaget præmie for det. Altså på anden pladsen fik hun en stemmejakke fra Animo og en pandebånd fra Hector og Chivio. Og det lå jo altså ganske tæt, det samlede antal strafpoint blev 62,59 til Camilla Sebe Hansen og 63,25 til Henriette Bedsted. Placed as number 3, også fra Danmark, Simone Winther Riding Felix for a Lap of Honor. Camilla Sæby Hansen.